Holmene bliver Danmarks nye grønne vækstmotor. Her ligger Green Tech Island. Green Tech Island laver det, vi gerne vil af med, om til grøn energi, som vi har brug for. Nærområdets indbyggere og nye grønne virksomheder forsyner Green Tech Island med spildevand, bioaffald og overskudsvarme. Med de nyeste grønne teknologier bliver spildevand og bioaffald til grøn energi. Og det kan opleves på nærmeste hold. Med Green Tech Island fjerner vi fortidens tekniske anlæg og giver plads til bynær natur. Green Tech Island kan forsyne hovedstadsområdet med grøn energi, svarende til 140.000 personers årlige elforbrug, og årligt skåne atmosfæren for mere end 70.000 ton CO2. Et vigtigt skridt på vejen mod en grønnere fremtid.